Her ser vi solen. Den næste planet er Merkur. Vi går videre til Venus, og derefter kommer vores egen planet, Jorden. Den næste planet, der er også en af de mindre, det er Mars. Som vi kan se, så er afstanden, som vi har brugt her, det er et målestoksforhold til 1 til 150 milliarder. Den næste planet, vi ser, er Jupiter, den største af alle planeterne. Til planeternes målestoksforhold har vi brugt et målestok på 1 til 300 millioner. Nu når vi så videre til Saturn. Og nu begynder afstandene så at blive rigtig store. Den næste planet vi når, det er Uranus. Nu når vi til den næst yderste planet, eller egentlig den aller sidste planet, hvis man ikke tæller Pluto med. Og det er Neptun. Og allerlængst ude i en afstand af 44 meter gange 150 milliarder, ser vi så Pluto, vores dværgplanet. Og det skal siges, at vores sol burde have været 10 gange større, end den egentlig er. Men det var lidt svært at tegne.